fucking tilbage. Kom nu lidt, boys. Goddamn, what it was crack, man. Vi tager det. Oh my fucking god, så står jeg bro i vejen snak lige. Wait, shit. Har du skudt efter? Jo. Vent. Nej. Åh, jeg kom til drone. Har du ikke set komme, bro? Jeg blev tom, han er død. Du skal meget fik ham Nice. selv. Der kan være. Åh, en guard. Første ramt. Hun er lige til ved. Ja. Der var Warden fucking. Du fik ham! Hvor er du så god? Åh, en guard, jeg svæver. Du er så fucking god. Hvor er du så god? Fucking nigger mig bare ho. Fuck, du er god. Nice, Mikkel. Ui. Du fik en. Godt, det er godt. Jeg piller dem. Ej, Du skød mig. Ja, du dukker bare lige op, bro. Sådan, you feel me? Ja, bro. Look crazy, vi har taget 3 runder streg. Der er et eller andet, der foregår, der ikke skal ske. Oj, lilla? Yep. Kæft nu seje fucking goggles, altså. Simpelthen så seje, jeg bliver helt misundelig. Guld, ui. Altså, hvad skal jeg bruge en viking til? Look, you're crazy foran på det der. Nigger. Ej, vel, vi har tabt. Du er 1 mod 3. Til højre. Ja! Igen til højre. Ja! We love ski. Ej, kæmpe nære. Jeg rusher, Mikkel. Rusland. Okay, skal på det, de var inde. Hvad var de? What are you wearing right now? Hey! Skip Rebel! Ikke fucking tage fejl af mig, bro. Look, ikke klam scope du har på alligevel. Det er en Mikkel. Det mener Venstre, du der. Igennem der. Venstre. Oh my fucking... Nej! Jeg kunne da se det ham! I fucking alle sammen solgt. Oh my god! Oh, Mikkel. Hvor er du henne? Jeg kan stemme. Du må ikke sprinte over til mig, by the way. Der var allerede en ved dig. Der er 2. Ja. Reload! Jeg er ham, bro. Med mig, Mikkel. Den der, spægtig. GG's. GG. Right now? We could 2v2 maybe? Ah, no, not 2v2, not 2v2. How? Sure.
Mikkel, du skal ikke sælge os nu, Mikkel. Du skal ikke sælge os nu, Mikkel. Jeg kan ikke ikke blive love, gjort bro. til grin. Jeg kan ikke love, bro. Jeg kan ikke blive gjort til grin. Jeg har ikke spillet hans mate. Jeg kender ikke hans mate. Nej, jeg kender ikke hans mads, bro. Ej, ja. Huh? I was a good million. Ovenpå. Ovenpå. Nice! Op 4 eliminated. Nice, nice, nice. Nice, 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 nice! Ramt. Op 4 neutralized. Mission successful. Kom nu lidt, bro. De er ovenpå. Ja. Nice! Standing. Ja, død. Op 4 Bro, eliminated. jeg vidste det, bro. Crazy aim. Ej. De- Ja. Nej, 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 han er low, han er low. Ja, yeah, nice! Op 4 eliminated. Friendly mission Jeg successful. fik plantet nemlig. Du må aldrig slippe sigte kun ind igennem væggen der. Du skal hele tiden beholde det, fordi han har... Ja. Hvis han... Ej, no shield boys, no shield, come on. Ja, de er ved at tabe. Op 4 last stop standing. Okay, games. Fuck, fokus. Nice! 4 eliminated. Mission Hvor er du successful. sko? Selvom de bruger skjold! Selvom de bruger skjold! Skal vi bare kunne følge skjold så, eller hvad? Nej, Nej, vi er et bedre perspektiv end dem. præcis. Sidste runde, bro. Sidste runde, come on. Matchpoint, så jeg Okay, den ene mate er livet. er den. Ja. Seriøst. Er livet. Ja, bare return til menu. Lige ved de begge to. Han får lov party. To locate. Så er han rage quittet, Bro, kom nu. Han skal ikke hate på mig, like. De skal ikke hate på os, bro. Bro sagde, at jeg lignede en, der var i cowboy. Han blev skidt på 6-2. Yep. Okay. But my friend wants to 1v1 you. No, 2v2, sagde jeg så. Og så, okay, 2v2. Og så sådan, for jeg hesitated lidt på dig, for jeg vidste ikke, hvor god hans mate var jo. Nej. Med var Loki AS, men Hans mate var dårligere, end ham jeg spillede mod. More, Daddy! More! More, Daddy! Oh my God! Empty that load on my face!